Alice. Åh, fint. Ej, hvor er den fed. Godt. Godt, Pernille. Nu får vi et problem med solen. Jeg kan i hvert fald ikke se noget. Indse ikke engang de ringene. Nej, du bliver ikke tøft. Jeg ved ikke, om den kan opfange det her med solen. Og det klarer hun da fint. Kom. Ja da, det er jo. Det er okay. Jeg kan overhovedet ikke se, om jeg har en på skærmen. Ja. Bare fortsæt. Og skulle hun hele vejen igennem, eller hvad? Tror jeg. Ja. Kom. Ronny, kæft. Der er noget meget spændende derovre. Sådan. Det er fint. Nu går der bare lige lidt på line. Hvor er du klar med? Jeg kan ikke se, hvad jeg filmer. Skulle man over begge veje? Ja. Sprøjte helt over os. Nå, må man så selv vælge, hvad for en man tog? Ja. Okay. Tynderne gav bare flere point. Okay. Jeg troede, det var begge. Det er så spændende at se, om hun kommer under. Ja, hun kan være derude. Hun bliver lige dukke ud i hvert fald. Det kan du godt. Yes. Bare dukke hovedet. Ned med hovedet. Godt, tøsen. Nej. Pige, hold din kæft. Ja. Det var godt. Jeg har set den. Skal vi godt nok få det? Okay. Ja, fyld det har altid været Oraniens største problem på en springbane. Nu igen. Skal den ind og stå i noget tid, eller hvad? 5-10 sekunder, synes jeg, hun sagde. Okay.
Inden du bliver meget længere. Tak til Pernille og Urania. Og næste deltager er Tine og Shardas.